Mobilitet, smidighed og rolige træningsformer som yoga og stræk er noget, mange glemmer i en travl hverdag. Men det er præcis den type træning, som kan gøre en kæmpe forskel for både krop og sind. Når vi ikke arbejder med vores mobilitet, bliver kroppen langsomt stivere og mindre bevægelig. Det kan føre til spændinger, dårlig kropsholdning og i værste fald smerter. Men det handler ikke kun om kroppen, det handler også om hovedet. Træning som yoga, mobilitet og stræk sætter tempoet ned, aktiverer nervesystemet på en beroligende måde og hjælper os med at finde ro midt i hverdagens kaos. Mange oplever faktisk, at deres søvn bliver bedre, humøret mere stabilt og kroppen føles yngre, blot ved at bruge lidt tid hver dag på mobilitet. Det første råd handler om at gøre det nemt at komme i gang. Du behøver ikke en yogamåtte, fancy tøj eller en hel time i kalenderen. Start med 5 minutter om morgenen eller inden sengetid. Rul skuldrene, stræk dine hofter eller lav et par dybe vejrtrækninger, mens du ruller ryggen. Det tæller alt sammen. Det andet råd er at finde en rutine, der passer til dig. Hvis du hader yoga, så lad være med at tvinge dig selv til det. Måske er det mere dig at sætte noget rolig musik på og lave dine egne stræk. Eller følge en kort mobilitetsvideo på YouTube. Det vigtigste er, at det føles godt i kroppen, ikke at det ser rigtigt ud. Det tredje råd handler om at tænke på mobilitet som en investering. Hver gang du strækker, drejer eller åbner kroppen, hjælper du dine led, muskler og bindevæv med at holde sig sunde. Det kan mindske risikoen for skader, give dig mere energi i hverdagen og gøre det lettere at dyrke anden træning som løb, styrketræning eller cykling. Det fjerde råd er at kombinere bevægelse med vejrtrækning. Når du bevæger dig langsomt og fokuseret, samtidig med at du trækker vejret dybt, aktiverer du det parasympatiske nervesystem. Det system, som hjælper dig med at falde til ro og restituere. Det kan mærkes med det samme og har en effekt, der rækker langt ud over selve øvelsen. Det femte og sidste råd handler om at gøre det til en vane, du glæder dig til. Læg et tæppe frem, sæt en kop te over og gør det hyggeligt. Gør det til et pusterum i din dag, ikke endnu en opgave, der skal krydses af. Når du begynder at mærke, hvor godt det føles i kroppen, bliver det meget lettere at holde fast i. Mobilitet og rolige træningsformer som yoga er ikke bare for dem, der vil kunne stå i split. Det er for alle os, der gerne vil have en krop og et sind, der fungerer både nu og i mange år frem. Du behøver ikke gøre det perfekt. Du skal bare i gang.